Nej, nu følger jeg lige med her. Der er faktisk rigtig gode chancer, at vi laver det sjældent bare ikke, fordi der bliver skruet mål på. Men vi har faktisk 4 chancer eller sådan heroppe. Og den ene er 100% chance, hvor der egentlig skylder en personen for, at I scorer. Det er ikke hvem. Disse. Godt. Prøv at høre her. Udover det, så det vi mangler, det er, at vi har en enten Lærke på midten, eller dig, eller en eller anden, der kan sparke langt. Sådan så, at når vi får på midten og kan vende mod mål, så sparker vi. Fordi så har vi altså en, der er bange hurtigt heroppe. Så bare løb på den, og Sissel også. Okay, så vi skal bare have, det er det, vi mangler lige, det der rigtig langskud. Er I med på det? Det er en ting, så det vil sige, hvis vi kan få den fra midten, eller forsvaret er trukket op og kan få den der, så kan vi slå de lange. Er I med på det? Og det er det, vi skal have gang i, fordi så kan vi sende nogle af de her lidt hurtigt nogen ud. Anne, hvor er du henne? Dig skal have med til at komme ned og tage imod bolden fra midtbanen eller forsvaret. Så det vil sige, du står op, lunder lidt op i Anne, så løber du ned, så modtager du den her, så kan du enten lægge den af til dem igen, eller vende rundt, hvis du tager plads. Er du med på det? Så den sidste ting, det er vores udspark. Så taber vi rigtig meget, når vi skal lave målspark. Og det er skidesvært at sparke den langt. Der er en ting, man gør, som virker hver gang. Hvis nu det er mig, der skal sparke målspark, jeg kan simpelthen ikke få den langt. Det der gør, det er, at Stine eller Lærke eller en eller anden kommer lynshurtigt ned mod mig. Jeg spiller den lige på til hende. Sådan cirka i den her afstand her. Og hun lægger den stille og roligt tilbage igen, så får den ellers bare en. Fordi så når den har modløb, så får man, kan man få mere kraft på, og man kan få mere højde på. Er I med på det? I skal bare blive enige om, hvem der sparker, og hvem der kommer ned og lægger tilbage.